是也把你也告诉那我嗯还不用来Hej, undskyld skyld for dette her, men det her det blev en fejlvideo. Den rigtige video kommer lige om lidt, så vi kan se en lille fraklip video her. Og som I kan se, er handicappen derovre. Ja, men bare glæder jer til næste video, der kommer, og den kommer lige om lidt! Ja. Kom nu bare i gang. Hold det, vi lægger ind i ovnen, så bliver det fjert ud. Ja, jeg filmer, men prøv lige. Okay, hvor skal den stå hen? Jeg klæver bare lige det her ud, men prøv at få det over. Gå i gang med det. Gå i gang med det. Jeg tror, det kommer til at... Det er de irriterer i vores film. Det er lige derude. Men det er jo ikke der, Magnus. Hvor? Det er lige derover ved siden af. Ej, Magnus, jeg tror, jeg kommer til at fylde, når mine forældre kommer. Stil den hellere ud af køkkenet. Så kan de flytte den. Ej, jeg tror, det er bedre ned at sætte det her igen. Det tror jeg, det vil hjælpe med på det. For der er lige ikke så mange, der kommer her nu. Min arm! Ej, seriøst. Ej, jeg får lige fort. Thank you.
Hej. Mit redigeringsprogram gad ikke arbejde med mig, så jeg havde ikke lige mulighed for at hjælpe jer her. Med at få slettet en video der, fordi den blev lidt lang, og vi var ikke lige klar over, at den filmede. Men vi ses. Håber, at I synes stadig, det var godt. Hej. Gør det bedre med din hånd, Magnus? Ja, jeg filmer dig. Okay, jeg går i gang med det, jeg skal. Nu vil jeg ikke... Jeg vil nu spise det her. Ej, gider ikke. Jeg vil nu... Jeg vil nu... Holder den her til det trick, jeg vil lave nu. Fordi at... Jeg vil lave sådan nogle tricks, hvor sådan... Hvor... Åh, for helvede! Satan! Ærlig! Ej, stop. Er det okay? Ja. Ej, men faktisk er vildt god mand. Ja, vi vender tilbage, når Magnus får det bedre. Magnus får det af nu, han skal hjem. Au, for satan! Au! Jeg står helt blod. Ew. Fuck, det er klamt. Au. Au, for satan. Så jeg skal ikke få godt ud af det her. Ej, det ser klamt ud, Magnus, gå ind og vaske det. Gå ind og vaske det på mit værelse. Gå ind og vaske det med nogle våde servietter. Ind mit værelse, Magnus. Magnus, er der våde servietter derude? Er der våde nu, Magnus? Og gør det der ikke ondt? Jo, men så bliver jeg nødt til det. Skal du have plaster på mig nu? Rigtig video. Au. Jeg prøver det igen. Hallo? Ja, det ved jeg. You know I'm not one to break promises. I don't wanna hurt you, but I need to breathe. At the end of it all. But there's something inside that I need to release. Hey!